izquierda hasta donde estemos.
Please.
Thank you.
Spørgsmål 2 står her. Du også Shipping, Comtech, Pedersebro, Skechers, Sparkasse, Malik Lommeren og Viking Dice Equipment. Og stedet til en anden kamp i øjeblikket i anden gruppe. I vores FN Nykøbing-stilling er 12-10 efter 25 minutter. Tidligere i dag, Herning Gikas mod Silkeborg, 31-21 og Odense Håndbold mod København, 30-24.
Thank you.
Thank you.
Und deswegen ist es ein gutes Wort. Thank you.
Thank you.